Hygge, spontanitet og godt humør. Det er sådan noget, vi meget ofte forbinder med det at være dansk. Vi er et folkefærd med et glimt i øjet og en god humor. Tænker du nogensinde over, hvad der gør dig glad? Hvad er det, der gør, at vi danskere flere gange er blevet udråbt som verdens Vi skal være glade for det, vi har sammen. Dansk hygge og livsglæde. Og vi skal aldrig undskylde for vores fællesskab. Det er noget, vi har arvet, og arvegods, det passer man på. Tror du selv, der bliver færre og færre problemer, når der hele tiden bliver flere og flere muslimer? Også i vores tid er der danskere, der dør i kampen for frihed. Kæmper mod fanatiske mørkemænd, Det er den barske som virkelighed. hader vores frihed og vil den til liv. Nogle gange rammes vi i Og selv i Danmark. vort eget København har de forsøgt sig. Andre gange er vi mere Har de heldige. bragt død og ødelæggelse. Det er noget, vi skal værne om Men hele tiden. vi sad Her i Danmark er vi ikke bange for at kæmpe. Det har vi gjort i mange Den år. bliver kraftigt udfordret af nogle nye medborgere. Op til flere gange var jeg tæt på at blive fanget. Det er en daglig kamp at sikre, at vi alle er lige meget værd. Da jeg var ung dengang, jamen altså, man tror jo ikke på en massiv og sagde ingenting. Det er jo grundlæggende for vores samfund, det er jo grundlæggende for vores demokrati, og det er grundlæggende for vores Uanset om det er kvinder fra etniske minoriteter, homoseksuelle eller Det drejer sig om liv handicappede. eller død, så er jeg jo nødt til at flytte. Det er langt fra alle folkeslag, som er lige så heldige som Jeg kunne jo sagtens blive slået ihjel. Tegner Kurt Vestergaard er blevet udsat for mordforsøg, blot for at lave en Hvor længe vil du ignorere den pris, dine børn og børnebørn kommer til at betale for din I Danmark passivitet? er alle mennesker lige meget værd.